Hej alle sammen, mig er Peter fra Bakken, og her er jeg som en lille video, hvor at jeg vil vise jer den nye Minecraft opdatering. Hvis I nu har lagt mærke til det, så skulle I den nye opdatering, når I starter Minecraft. Eller hvis I lige trykker F3, kan I se, der står 1,7-01 lige nu, men det kan være, der kommer flere updates. Men altså, 1,7-updaten er lige kommet, og jeg vil lige vise jer de ting, som er lavet om. Egentlig var det meningen, at det skulle være den store update, som havde titlen Adventure Update, eller sådan noget lignende. Men fordi at vi alle sammen gerne vil have nogle flere updates, og en masse nye ting ind i Minecraft, så kunne de ikke vente med at lave den store Adventurecraft Update. Så det må vente til 1,7, nej 1,8, og så fik vi 1,7 nu med Pistons, er det store nye, som er dem der. Men det første jeg vil vise jer er en lille ting, som er den her ting, som er en klippefidus, som jeg først viser, hvordan I crafter den. Den ser sådan ud. Man crafter den ved at tage to jernbarer, og så sætter dem over for hinanden, sådan der. Og så får man en. Og det den her klippefidus kan, det er, at den kan klippe træer ned, og så får man egentlig, så får man bladene, så nu kan man endelig lave hæk. Uden at spawne, så kan man lade sig sende en hæk. Plus at fra nu af, hvis du slår et får med din knytnæve, så dropper det ikke uld. Så du nu så har sådan en klippeting til at få den uld. Og du skader heller ikke fåret ved det. Så hvis du er sådan en dyreelsker, så behøver du ikke skade fåren nu for at få uld. Men ja, det er så den. Så det store, eller hvordan man skal sige, er den her pisten. Og du kender den måske allerede, fordi det var et mod i sig selv inden. Eller der var, det er en mand, der har lavet det. Og så så Norge eller Mojang det, og så synes de, at det skulle med. Så skrev de vist til ham og sådan noget. Men så vil jeg først vise jer, hvordan I crafter den. Den ser sådan der ud. Og det man gør, at man tager træ i toppen, eller træplanker, og så laver man en sten der og der ude siden, og så har du en redstone i bunden og en jernbar i midten, og så har du en pisten, og pisten det er en redstone ting. Så hvis jeg lige gør herover midlertidigt og lige låner her, og så sætter pisten, og den bliver sat i forhold til den vej du står, når du sætter den. Så hvis du vil til at pege opad, så skal du hoppe og sætte den under dig. Sådan der. Og så kan du se, hvis jeg sætter redstone ting ind i den, så udvider den sig. Og det kan man så bruge til at skubbe klodserne. Sådan der. Og så bliver den der. Ja. Og hvis jeg lige tager det her med ned igen, så skal jeg lige bruge. Så er der nemlig også en anden version af pisten, som du kan se her. Det er en sticky piston. Det betyder er, hvis jeg lige laver den først, du tager en normal piston, som er lavet, så tager du en slime ball, og nu får man endelig noget, man kan bruge slime balls til. Selvom de er svært at få fat i. Men altså, slime ball på en piston, så får du en sticky piston. Og det siger måske lidt sig selv, at så er den sticky. Altså, den sidder fast i ting. Så hvis jeg prøver at sætte den her igen, den sidder ikke fast i mig, men altså, hvis jeg så sætter en klods der, så skubber den op, så trækker den med ned igen, så den sidder fast. Men hvis du sætter flere klodser ovenpå, så er det stadig kun den klods, der er tættest på, den trækker ned. Og det der er, at de kan også skubbe klodser rigtig langt. Og de her pistons kan blive brugt til gå væk på. Kan blive brugt til adventure maps, for eksempel. Jeg har lavet sådan en lille forhandlingsbane, hvor jeg kom sådan en trætime ud af siden, ud af væggen, og sådan noget med, at så gik de ind igen, hvis man ikke nåede. Okay, hvad har vi mere? Vi har noget, jeg er glad for i hvert fald, er at hegn, det kan nu blive sat oven på hinanden, uden at lave om på noget. Altså før i tiden, hvis du skulle hegn oven på hinanden, så skulle du sætte det, så skulle du fjerne tingene nedenunder, så skulle du sætte det. Og det kunne godt tage lang tid, hvis du skal have højt hegn. Nu er det meget nemmere. Gå væk. Så kan man gøre sådan der, og sådan der.
meget nemmere. Det er bare lille ting, som jeg glæder for. Hvad har vi mere? Så har vi TNT-updaten. Blandt andet. Jeg håber stadig, I kan se. Men altså, TNT nu, det er TNT-klods. Det er ikke noget nyt, det ved jeg, men hvis du nu slår på den, så bliver det en klods igen, så man kan altså ikke tænde TNT ved at slå på den. Derimod kan man tænde TNT med redstone. Bum. Og man kan tænde TNT med ild. Ja, der kom den. Så det vil sige, ikke mere hurtig TNT, men jeg kan ikke rigtig se, hvordan det her skulle gøre brugen af TNT nemmere, fordi jeg har ikke rigtig set nogen folk, der bruger TNT, enten de har spawnet det, men altså, de får det rigtige spil. Jeg tror ikke rigtig, jeg har set nogen bruge, fordi så stort hul laver den heller ikke, hvis du bruger den ned i en grot, i forhold til, hvad du har, hvor lang tid du har brugt på at lave den. Men altså, det var så opdatering 1.7 af Minecraft. Håber du kunne lide videoen. Husk at trykke på like, og husk at subscribe. Jeg kan så se det med fårene, at hvis jeg slår på dem, så mister de liv, men jeg får ikke noget ud. Så hvis jeg bruger den her, nå, så man skal højreklik. Ja, hvis du højreklikker på dem, så får du deres uld. Du kan stadig slå dem med dem. Så du kan stadig være dyreplager, hvis du vil have. Men altså, det var fårene. Ja. Ulve! Ah! Hvem har set så mange ulve på et sted? Hvem har? Altså ulve. Jeg skal ind her, ulve. Er der 5? 1, 2, 3, 4, 5. Det var fandme mange. Kom så. Kom så. Hvor er den sidste? Nej, du skal ikke blive der. Kom så. Følg mig. Yay. Yeah.